kampen sparkes i gang af Unibet. Tre lange, tre korte og et elben. Gustav Længe, leve! Hurra! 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 Elben! Gustav, tillykke med byen. Hvordan var det at få din første seniorkamp for Lyngby Boldklub? Det var sgu dejligt. Det har jeg ventet på et stykke tid nu. Så jeg arbejder hårdt. Så kom det sgu i dag. Det var dejligt at høre. Det var stort. Lidt nervøs samtidig. Var også rystet lidt. Det gjorde jeg også de første minutstid på banen, men så glemmer man det lidt, ikke? Og 8 minutter, og så var der en assist i overtiden til Pattys sejrsmål. Hvad var det, du kom ind og bidrog med? Yes, det jeg fik at vide ude fra bænken af. Jeg skulle ind og skabe noget. Det gjorde jeg bare jagt. Det gjorde jeg også på målet, hvor jeg hiver den fra en af deres højre bak, tror jeg. Så finder Patty inden foran. Og hvordan er det så at stå med sejren her i din debutkamp? Ja, det er super dejligt. Jeg havde håbet på, at den ville være på Lyngby Stadion, men Tingbjerg Ground, det er sgu også fint. Kampen blev sparket i gang af Unibet.